Hej, jeg hedder Sofie Gråbøl, og jeg har lige læst eventyret om den lille havfrue af H.C. Andersen. Og jeg har altid elsket lige præcis det eventyr. Hver dag spillede prinsesserne på deres harper og sang for havet. De havde hver en søhave, der var fuld af koralblomster. Den yngste havde en statue af en dejlig dreng i sin. En hvid marmorfigur fra et strandet skib. Endelig blev det den yngste havfrues tur. På havoverfladen sejlede et stort, tremastet skib. Hun hørte musik og sømændenes stemmer i kor.